God formiddag og velkommen tilbage til hovedbanen til Godmorgen Danmark på denne her dejlige lørdag. Nu skal jeg fortælle jer noget om både spændende og meget uhyggeligt, fordi i år 2011 der forsvandt et dansk filmhold sporløst op i de svenske skove. Et år senere så blev deres optagelser fundet, da de blev lækket af en hackergruppe. Optagelser fra den her film, som de efter sigende skulle have lavet. De ser sådan her ud. Kom nu ned! Så der laver I for helvede! Kom nu, Fjord! Læg det op for mand! Ja, umiddelbart så virker det mega ægte, det her. Meget, og også en lille smule historie. skræmmende. Hvad med også den måden, jeg fortalte det på? Virker det også ægte? Ja, altså hårene på mine arme, de rejser sig, Mikkel. Det bliver på en eller anden måde mere uhyggeligt. Det er bare optagelser til den danske film, der hedder Encounters. Det her det er bare billeder fra filmen. Den har premiere den 30. oktober i danske biografer. Og på en eller anden måde, så udnytter den det der, der hedder found footage. Man lader som om, man skaber en eller anden historie, som man opdægter, man har fundet de her billeder. Og på den måde, så bliver det lidt mere realistisk, lidt mere ægte og også lidt mere uhyggeligt. Og nu også for første gang virkelig dansk, når vi skal se frem til ja, det er første gang, at en dansk film bruger det her found footage. Og lige om et øjeblik, faktisk kl. 11.35 cirka, der har vi Kasper Christensen, vores faste filmekspert her i Godmorgen Danmark på besøg. Og han går nogle af de største found footage film igennem. Han bevæger sig overhovedet ikke, ham der. Øj, han er klam! Kør udenom ham for helvede. Hvorfor står han bare så stille der? Rystede billeder, skæve vinkler og amatøroptagelser, det er nogle af elementerne i de såkaldte found footage-film. Altså film med optagelser, der skal forestille at være ægte. Og nu kommer den første danske film inden for genren, nemlig Encounters, der har premiere den 30. oktober. God formiddag, og velkommen til dig, Kasper Christensen. Du er vores faste filmekspert. Altså den første danske film, der bruger found footage, kommer i de danske biografer den 30. oktober. Ja. Skal vi ikke lige se et klip mere af, hvordan det ser ud i Encounters? Kom nu ned! Så der laver I for helvede! Kom nu, Fjord! Læg det op for mand! Ja, Kasper, det kunne være noget, som du eller jeg eller alle mulige andre mennesker har optaget det her. Meget ægte billeder. Hvad går found footage egentlig ud på? Det er jo... målet med found footage er at skabe illusionen af, at det er ægte, det du ser på. Og ligesom fjerne de der filter, som man har, når man går ind og ser en normal biograffilm. Og så skaber man den der tvivl i folks hoveder omkring, er det nu rigtigt, det jeg sidder og ser? Ikke? Også selvom man... Ja, selvfølgelig er det en film, ikke? Så der vil altid være sådan en snært af, okay, det kan godt være, der er et eller andet i det, ikke? Så det er et forsøg på at fortælle historier, så de rammer publikum stærkere, end de ellers vil. Så ved jeg også, at man bruger det sådan i forhold til at reklamere for sin film. Altså found footage er jo direkte oversat funden optagelse. Ja. Hvordan bruger man det sådan til at lave PR for sin film? Ja, men nu skal vi snakke om nogle forskellige ord. Der er blevet specielt en af dem, vi skal snakke om, der har været rigtig gode til at ligesom sætte en præcedens for at bruge medier og især internettet til at gå ud og lade som om, at den her historie altså er rigtig. De har også gjort det lidt med Encounters. Der har været sådan nogle historier i... Dansk filmhold er forsvundet, har jeg set på Ekstrabladet. Eller... Ja, right. Men det er stadigvæk, det er sådan en del af hele det der processen med at prøve at skabe den her illusion omkring, it's real, det er rigtigt. Det er lidt uvist om, hvornår at det her found footage-begreb egentlig er opstået, og hvornår den første film er, der er blevet brugt found footage. Men ideen, den ser man i hvert fald i 1980 i den film, der hedder Cannibal Holocaust. En ekstremt voldelig, ubehagelig og uhyggelig film. Virkelig. Skal vi lige prøve at se et klip af, hvordan det ser ud? Gerne. How much of the material is without sound? Less than half. Every so often I've laid in some stock music to juice things up a little. Hvordan medvirker det her found footage, Kasper, i den her film, Cannibal Holocaust, til at gøre den sådan endnu mere uhyggelig? Altså, det er en forfærdelig film om et filmhold, der er i Sydamerika, og så bliver de stødet på en stamme og nogle kannibaler, og så går det virkelig, virkelig galt. Men hele ideen er jo, at man har fundet de optagelser, som det her filmhold har været nede at lave, og det skaber så den der fornemmelse af, altså, ja, jeg ved godt, det er for sjov, men måske er det lidt rigtigt. Kombineret med, at den her film er så ultra ækel, så altså, den slår dig så hårdt i hovedet, den her film, at jeg tror aldrig rigtigt, jeg har oplevet noget lignende. Så den er meget, den er kendt for at være virkelig, virkelig ulækker. Men jeg synes jo også, det er lidt sjovt, at det faktisk er en af de første found footage-film. Hvis vi skal kigge lidt længere frem, så springer vi fra 1980 og Cannibal Holocaust til 1999 og Blair Witch Project. En film, der for found footage på en eller anden måde etablerede den måde at fortælle en film på. Skal vi ikke lige se et klip fra den berømte found footage-film, der hedder Blair Witch Project? We go upstairs.
I hear him. I hear him. I hear you. Josh! Ja, jeg husker den her film. Jeg var ræd. Jeg rystede i biografen. Jeg troede, det var ægte, det var virkeligt. Altså, den fangede mig så meget. Hvordan var Blair Witch Project med til at skabe opmærksomhed omkring den her found footage-genre? Det var den, jeg hentydede til lige før, fordi den var rigtig, rigtig god til, og lige sådan internettet var begyndt at blive sådan lidt normalt hos folk og sådan noget, og så slap man sådan nogle historier ud på nettet, og små videoklip og sådan nogle ting, som skabte denne her buzz omkring filmen. Så da den kom, så var der virkelig oprigtigt mange mennesker, der troede, at det her det var rigtigt. Og der gik sådan lang tid før, det ligesom blev etableret fuldstændigt. Men det er jo altså bare en fiktionshistorie. Men den gør det lidt det samme som Encounters, det her med filmholdet. Og selvfølgelig er vi sprunget så langt frem i tiden. Nu handler det om camcorders. Nu render vi ikke rundt med filmkameraer, men altså med camcorders. Og den er altså, ja, man kan sige, det er nok den, som folk husker bedst som værende. The found footage. Men der går stadigvæk, utroligt nok, går der stadigvæk lidt tid, før end der virkelig kommer i gang i den der lavine-bølgen af found footage-film, som vi ellers er i lige nu. Fordi det er så, det virker så let at lave de her film. Det virker som sådan en, lidt måde at få sine idéer ud på, hvis man ikke har så mange penge. Ikke? Det var også det, som for eksempel Blair Witch, de havde ingen penge, men gik ud og scorede, jeg ved ikke, hvor mange $100 millioner på den film. Ja, der går faktisk 8 år før den næste store found footage-film rammer biograferne rundt omkring i verden med den film, der hedder Paranormal Activity. Også en gyser, hvor det her found footage det også bliver brugt. Lad os lige prøve at se, hvordan det ser ud. What are you doing? What are you doing? Why are you here? Something out there. Jeg tror, der nærmest er lavet en 4-5 Paranormal Activity-film efterfølgende, Kasper. Hvorfor bliver den her film sådan en stor succes i forhold til found footage? Det er en gentagelse af Blair Witch-historien med, at den bare formår at bruge markedsføring ordentligt. Fordi den gik ud, og så viste den, blandt andet som en del af sin markedsføring, så har den filmet folk, der så filmen. Som er sådan, med sådan noget UV-kamera, ikke? Så man kunne se folk sad og bare var ved at eksplodere af skræk, ikke? Men det er stadigvæk en måde at lave den her. Det er så, nu har det kun været gyserfilm indtil videre jo. Men at lave den her film, som får det til at virke ægte, for igen utrolig få penge, der så går ud og bliver et kæmpe hit. De sætter nogle overvågningskameraer op i deres lejlighed. Det er hjemsøgt, ikke? Og så har de sat, så der har manden i huset, han beslutter, nu sætter jeg altså nogle UV-kameraer op, for jeg vil gerne se, hvad der sker her i mit hus om natten. Og så ser man selvfølgelig de her optagelser, ikke? Så den er meget effektiv. Jeg så den også i biografen. Jeg var også skræmt. Men som du også siger, så er det for nogle meget få penge, at de her film bliver lavet. Der er lave budgetter, der er ikke store, flotte billeder, der er ikke underlægningsmusik, visuelle effekter. Nej. Er det også en smart måde at lave en billig film på at score en masse penge? Det er sådan lidt ligesom dogmefilmene, hvor man har selv, der er jo et par regler, kan man sige, når det bare skal være ægte. Der er jo ikke underlægningsmusik, der er jo ikke flotte, rolige visdager, som I laver med jeres kamera her, helt håndhold eller helt stille og roligt. Det skal være så ægte som muligt. Det skal være sådan lidt rystet og så videre. Så det giver jo en effekt, men det er så også, nu var det så Paranormal Activity, der ligesom får opmærksomhed fra de store studier pludselig, fordi de finder ud af, at man kan jo tjene penge på det her, ikke? Ja, og lad os gå videre til næste film, som så har fundet ud af det, som netop bruger underlægningsmusik, visuelle effekter, en storfilm, Cloverfield fra 2010, som også bruger found footage, selvom det faktisk er en rigtig Hollywood-blockbuster. Lad os prøve at se et klip fra den. Hvilken effekt får found footage i den her film Cloverfield fra 2010, Kasper? Og jeg elsker den film, fordi det er bare fordi det er, du tager Godzilla, og så kombinerer du den med Blair Witch. Så det egentlig bare er en hjemmefilm omkring folk, der løber rundt i New York, men Godzilla render og smadrer til. Med deres mobilkameraer. Med egne små kameraer og så videre, ikke? Og det virker bare. Jeg må lige rette, fordi der er ikke underlægningsmusik i. Den holder sin præmis, og den bryder den ikke. Der kommer lidt musik sidst, men det. Den er sindssygt god. Jeg elsker den. Men hvordan kan det være så lige pludselig, så finder Hollywood ud af, at det her det er en god måde at markedsføre sin film på? Den er jo produceret blandt andet af J.J. Abrams, som skal lave Star Wars næste år og sådan noget. En stor Hollywood-producer, som så bliver sat til et stort Hollywood-studie og lave en found footage-film. Og de har jo kassen til at lave de der effekter, så man kan se frihedsgudindens hoved tonse ned ad en eller anden avenue i New York, og alt mulige andre eksplosioner og ting og sager, der sker i den film. Og det igen er det bare, at du fjerner det der filter, som gør, når du sidder og ser det. Det gør, at man bliver lidt søsyg, men du tror lidt mere på det, end du ville gøre, hvis det bare var et klassisk film. Vi skal også kigge på en film, der hedder End of Watch. En politifilm,
to unge politiofficerer, de kører rundt i deres bil, og så følger vi dem så i forhold til de kameraer, der sidder inde i bilen. Der bruger man altså også det her found footage. Lad os se, hvordan det ser ud. Prøv at fortælle en gang, Kasper, hvordan fungerer found footage så i den her film? Den synes jeg er sjovt at tage med af 2 årsager. For det første fordi, at endelig springer vi over i noget, der ikke er gyser og klammer et eller andet, hvor man skal sidde og blive møgbange. Selvfølgelig er den spændende, og det er en thriller, men found footage er jo ikke en genre. Found footage er bare en måde at fortælle på, og et filmsprog. Så her har man så taget den over i krimi-thriller-genren. Og jeg har hele tiden haft lyst til, bred det ud, brug det til andre genrer også. Men lige præcis End of Watch er desværre også et eksempel på, at hvis man bryder den, at hvis man pludselig lader som om, at det ikke er found footage. Der er en scene, hvor en af dem ligger og kysser med sin kæreste klokken 4 om morgenen i sengen, hvor jeg tænker, hvem er det, der filmer det der? Det der filmer sig selv, for det skal jo virke som om, at det er nogle billeder, som man selv filmer. Eller? Ja, og det er der, den bliver brudt. Destruktionaren bryder den også, som ellers også er et godt eksempel. Jeg synes bare, det er så ærgerligt, fordi at jeg lever mig jo ind i illusionen, og da det så bliver brudt, så bliver jeg sur. Vi har også set et eksempel på det i Skandinavien, at man bruger found footage i den film fra 2012, der hedder Trolljægeren. Skal vi ikke lige prøve at se, hvordan det ser ud, når vi også bruger found footage her i Skandinavien? Vi ser billeder fra filmen her. Hvordan fungerer det i den her film? Jamen, den er virkelig fed. Det er en historie om... Ja, der kommer han. Det er en historie om et filmhold, der har hørt, at der findes en trolljæger. For det første, at der overhovedet findes trolde og trolde for pokker, ikke? Og så går de ellers med ham ud, og så sker der ting og sager. Der kommer en trold der. Ja, det gør der. Det er en found footage ungdomsfilm, som kan virke for andre end dem, der lige præcis var til Blair Witch og så videre. Den breder sig lidt mere ud til. Men hvorfor er det ikke en fortællemåde i film, vi ser i Skandinavien, at vi bruger mere af det her? Vi har ikke så mange penge til at lave film. Vi kunne godt lave nogle billige found footage-film. Det kunne vi godt. Nu har det også gjort det så. Jeg ved ikke, om den har været meget billig. Der er sådan nogle effekter og sådan noget i Encounters, men jeg ved det ikke. Altså, det kan godt være, at man er bange for at virke for meget som en efterløber eller et eller andet. Altså, nu gør vi, fordi det er så låst en genre på en måde, så man skal virkelig finde ud af at bruge det på noget nyt. Hvis man tager, ellers så bliver det bare endnu en Blair Witch eller endnu en Paranormal Activity. Så jeg vil håbe, at man måske rykker det lidt ud af gyser action-genren og måske laver en romantisk komedie found footage-film, ikke? Altså, prøver at vælte det lidt rundt, den der, og bruge det til noget andet, end man er vant til. Ja, det synes jeg kunne være sjovt. Det er lidt på samme måde, som man er vant til, at det bliver brugt i denne her film, nemlig Encounters, der udkommer i danske biografer. Der står virkelig en stiv svensker der. Det er jo altså, i den måde at prøve at få at lave det der gys igen. Og så, jeg har desværre ikke set filmen, men den virker til at være ganske effektiv, og jeg har som sagt også set... Det er jo hyggeligt ud, det der, synes jeg. Ja, fucking hyggeligt. Der er også nogle effekter i, hvor man ligesom får lov at åbne øjnene og siger, okay, det er ikke bare et lille filmhold, der render rundt i Sverige. De har faktisk haft lidt penge at lege med, og der sker nogle ting, som er lidt overraskende. Det ved jeg. Det er da fedt for dansk film, at vi nu bruger found footage også. Lidt spændende. Ja, jeg synes, det er en sjov måde at fortælle film på, men som sagt, den er så låst, at det kan godt være svært at udnytte til noget originalt. Men i hvert fald, jeg synes bare, det er fedt, at der er nogen, der rent faktisk gør det. Ja, og nu kan det altså også ses i danske biografer. Det er altså fra den 30. oktober, at man kan se den danske found footage-film, der hedder Encounters. Tak fordi du kom, og god lørdag, Kasper. Det er lige måde.